Så tror jeg, vi er live. Den tæller sekunder, og har vist været live lidt. Yes, så mangler vi bare, at I hopper på. Så jeg sidder lige og venter og holder øje med, at nogen kigger med. Og håber, teknikken virker i dag. Facebook drillede lidt sidste gang. Men vi ser, om ikke I finder på her. Yes, den begynder at tælle. Jeg satser på, at alt kører, som det skal i dag, og vi får lov til at snakke uden afbrydelser. Hvis I har kommentarer undervejs her, så skriver I det endelig bare ude i siden, så kigger jeg kommentarerne igennem til sidst, når jeg ligesom er færdig med at sige alt det, jeg gerne vil sige. Og så skal jeg nok svare på det her. I dag der, skal vi snakke om den her bog, der hedder Klæd dig bedre. Den er skrevet af Else Skjold og Johanne Stenstrup. Og Else Skjold, hun er garderobeforsker og har været inde og kigge i danskernes garderober og ved helt vildt meget om, hvordan vi sådan rent praktisk og faktisk forholder os til vores tøj, når vi har taget det med hjem, og det er i skabet, hvad det så er, vi gør med det. Og Johanne, hun er modeblogger, men med et lille twist, hvor hun blogger om bæredygtig mode og har rigtig meget fokus på bæredygtigheden. Og holder blandt andet også nogle foredrag, hvor hun sådan mythbuster, afliver nogle af de der myter, der er omkring bæredygtighed og tøj. Bogen den er rigtig meget baseret på forskning, hvilket jo er rigtig fedt. Så det er sådan en reel viden, der er puttet ind i den. Og så er den gjort meget let tilgængelig og let læselig. Så den er nem at læse, og den er nem at forstå, så selvom den er baseret på ægte viden og forskningsprojekter, så er det altså ikke sådan en stor, lang, kompliceret forskningsrapport. Den er super nem at læse og super anvendelig. Den er skrevet med henblik på, at man køber modetøj i butikker. Og det ved jeg godt, at det ikke er det, vi gør her i den her gruppe, vi syr selv. Men de pointer, der er i bogen, er helt geniale, også når vi syr selv. Og måske i virkeligheden især, når vi syr selv, er der... Der er mindst lige så meget at hente i den her bog, når man syr selv, som der er, hvis man køber tøj. Fokus er på at være bæredygtig omkring det her med tøjet og en bæredygtig garderobe, og hvordan vi får det. Jeg lægger den lige, men nu har jeg set den, og jeg skal nok smide et link. Jeg anmeldte den på bloggen sidste fredag, og jeg smider et link i kommentaren herover til den anmeldelse, så kan I læse lidt mere om hvad der er i bogen, og hvad jeg synes om den, men jeg har lyst til også lige at tale om nogle af tingene her med jer herinde i gruppen. Det er ikke sikkert, at I har set anmeldelsen over på bloggen i sidste uge. Og jeg synes, det er helt vildt vigtigt, det her med bæredygtigheden, og jeg synes, det er vigtigt også, når vi syr selv. Det er ikke kun folk, der køber tøj, der er nødt til at tænke over at være mere bæredygtige. Det er i lige så høj grad, når vi syr, at der er nogle pointer, vi simpelthen er nødt til at forholde os til og tage stilling til. Mange af jer syr sikkert også kombineret med, at de køber. Så jeg tænker ikke, at det er alle, der syr alt det, de har i garderoben og alt det tøj, I bruger. Jeg syr heller ikke alt mit tøj selv. Jeg syr det meste, men jeg syr for eksempel ikke mit undertøj eller min nylonstrømper. Jeg syr meget, meget lidt til mine børn. Så vi er alle sammen tøjforbrugere og har alle sammen del i det her ansvar i forhold til, hvordan vi bruger tøjet og de ressourcer, som tøjet er lavet af. Yes. Jeg vil ikke trætte jer med, hvor skidt modebranchen er for miljøet. Jeg er ret sikker på, at det ved I, det har I styr på. Jeg vil heller ikke trætte jer med klimakriser og ting, og så er I ved også godt, at det er et reelt problem. Det er noget, vi skal gøre noget ved. Det er et fælles ansvar. Og tøjindustrien er stor og kompliceret og involverer sindssygt mange mennesker. Og man kan godt komme til sådan at føle sig som en lille fisk, og som en, hvad kan jeg gøre ved det? Jo mere man dykker ind i det, jo mere kan den der følelse godt overmande en, at jamen, de her kæmpe, kæmpe gigamilliard virksomheder med store fabrikker, som er dem, der udleder forureninger, og dem, der sådan dybest set er skyld i klimakrisen, eller i hvert fald i tøjindustriens bidrag til klimakrisen og til forurening i det hele taget. Hvad kan man gøre ved dem? Man kan jo ikke ringe op til en eller anden indisk fabrik og sige, hey, hallo, lad lige være med at hælde jeres spildevand ud i floderne, det er ikke så smart. Men det vi kan gøre, det er, at vi kan shoppe anderledes, og det gælder både når vi shopper tøj og når vi shopper stof. Og vi kan
spørge, og vi kan stille krav, og vi kan blive ved med at snakke om de her ting, indtil det er så meget i fokus, at de der fabrikker, der ligger langt, langt, langt væk her fra os, som ligger i Kina og i Indien og i Bangladesh og Pakistan og ude i Fjernøsten, at de bliver nødt til at ændre sig, fordi at når vi går ned og spørger ekspedienten i tøjbutikken eller stofbutikken gang på gang på gang, har jeg noget bæredygtigt, har jeg noget bæredygtigt, jeg vil gerne have det genanvendt, jeg vil gerne have alle de her ting, vi nogle gange gerne vil have. Så på et tidspunkt begynder de at tage det længere tilbage i ledene, og på et tidspunkt så begynder det at dreje, fordi markedet er drejet af, hvad kan vi sælge til forbrugerne, det er det, der bliver produceret. Så hvis vi er ligeglade, så sker der ingenting. Men hvis vi begynder at snakke om det og stille krav og stille spørgsmål, så begynder der også at ske noget. Og det er derfor, det er et fælles ansvar, fordi vi er nødt til at gøre det alle sammen. Det hjælper ikke noget, at en af os går ned og siger i stofbutikken, undskyld, har I sytråd er lavet af genbrugspolyester? Så vil de bare sige nej, og hvad skal du med det? Men hvis vi er 100, der kommer ned og siger, åh, jeg har hørt, at man kan få det i genbrugspolyester, er det noget, jeg kan bestille hjem? Så begynder de at overveje, var der lige en forretning der? Det var der nok. Og så køber de det hjem, og så kan dem, der producerer det, få produceret noget mere. Så på den måde hænger det hele jo selvfølgelig sammen. Yes. Vores fælles ansvar som nogen, der syr, og nogen, der ved lidt mere end helt almindelige mennesker, der ikke ved noget om nødvendigvis om syning og stof og tøj. Vores ansvar, det er, at fordi vi forstår stof og tøj mere end mange gør, så kan vi forklare det. Så vi kan fortælle om det. Vi kan fortælle, ja, det er rigtigt, at man bruger kemikalier for at lave viskose. Det er ikke bare et naturprodukt. Det er ikke bare noget træ, man sådan magisk har tryllet om. Det er nogle kemiske processer. Og ja, det er problematisk, hvis det kemi kommer ud i floderne. Så nej, det er en dårlig idé at købe det billigste. Lad være med det. Så de her processer og den her forståelse for, hvordan stof bliver til, og hvordan det er at arbejde med, hvorfor det ikke er ligegyldigt, om der så alligevel er lidt polyester i tøjet, fordi så holder det længere, så man heller ikke bare kan sige ud med alt plastik. De her ting kan vi nemmere forstå og forholde os til, fordi vi har stof i hænderne. Om ikke dagligt, så i hvert fald jævnligt. Og det giver os en fordel i forhold til at forklare det til folk, som ikke er vant til at sidde med stof i hænderne, og som ikke har mærket så mange forskellige materialer, og sidde og prøve at sy i det, og kan mærke forskellen på, hvad det gør i forhold til mønstret. Så det kan vi videreformidle og forklare, og være den, der ved noget i en samtale, og på den måde tage del i det her ansvar med at udbrede en viden omkring, hvad det egentlig det hele det handler om. Så det er en del af det. Og i den her bog, der bliver, hvis alt det, jeg lige har sagt omkring kemikalier og ting og sager, det er ren volapyk, så kig lidt rundt over på bloggen, fordi der er der nogle blogindlæg, hvor jeg snakker meget mere om det. Og i bogen her er der altså også fakta og tal og helt konkrete ting, man kan tage fat i og smide på bordet. Og forhåbentlig forklare på en måde, som gør det nemt at forstå, fordi når vi er vant til at sidde med det, forstår det på en anden måde. Yes, det i forhold til at snakke og starte samtaler og snakke om de her ting med nogen, som ikke selv syr, og som ikke nødvendigvis overhovedet går op i tøj og mode, de er nemlig også nødt til at handle anderledes og vide noget omkring det, så vi kan forvente hele den her udvikling. Noget andet det er, hvis man sådan kigger lidt på sig selv og bliver lidt egoistisk og kigger på, hvad det er, vi sådan reelt syr til os selv, så bestemmer vi selv, hvad for nogle materialer vi syr i, vi bestemmer selv snittet på tøjet, vi bestemmer selv pasformen. Ikke i starten, når man er begynder, men jo mere rutineret man bliver, jo mere dygtig man bliver til at sy og til at lave mønstre og til at tilrette, jo mere kan vi selv styre, hvordan vores tøj det ser ud, hvad det er lavet af, og hvordan det er lavet, og at det passer til os. Så vi har alle muligheder for at sy det tøj, vi rent faktisk godt drømmer om, og for at sy tøj, vi faktisk bruger. Og det er netop en af hovedpointerne i den her bog, det er, at det vigtigste, vi kan gøre for at vende den her udvikling, det er at bruge vores tøj. Og bruge det, indtil det er fuldstændig slidt op, før vi køber eller laver noget nyt. Fordi et af de aller største problemer, det er, at der bliver brugt for mange ressourcer, og der bliver brugt for mange råvarer. Og planeten kan ikke producere så meget bomuld. Det er ved at være lidt en stor krise, at man faktisk ikke rigtig ved, hvor bomulden den skal komme fra om nogle år, fordi man kan ikke blive ved med at dyrke markerne. De kan ikke blive ved med at give bomuld.
Og på et eller andet tidspunkt, altså vi kan heller ikke blive ved med at rive råolie op af jorden til at lave polyester. Der er så meget plastik i verden, og det forgår ikke. Så vi er nødt til at tage noget af det, der allerede er hævet op, og bruge det. Og i det hele taget, men ja, og det er det, der er den store pointe her i bogen. Vi skal bruge meget mindre end det, vi gør. For at vi skal kunne det, så skal det, vi bruger, være bedre. Fordi hvis ikke tøjet det sidder ordentligt, hvis ikke det holder til at blive brugt til det, vi nogle gange skal bruge det til, jamen så dur det ikke, så bruger vi det ikke. Så køber vi noget nyt og håber på, at det holder, og at det er bedre. Og når vi syr, så har vi jo netop den her gyldne mulighed for at lave det tøj, vi faktisk bruger, sådan så vi får det brugt, så vi har mindre tøj, men til gengæld har meget mere, vi rent faktisk kan bruge. Så slipper vi for det der med at åbne skabet og tænke, oh my god, der er ikke noget tøj at sætte på, selvom man godt kan se, at der hænger tøj over det hele. Så åbner man skabet, så hænger der måske ikke ret meget, men til gengæld så ved man lige, hvad man skal hoppe i, eller også så har man problemet med at vælge, fordi man vil gerne have alle tre kjoler på, fordi de alle sammen er gode. Det er der, vi gerne skal hen, hvor der hænger yndlingstøj i vores skabe, og når vi syr, så har vi alle muligheder for at få det til det. Vi har også mulighed for at gøre noget andet, som bogen den også snakker rigtig meget om, nemlig at reparere. Vi kan reparere huller, vi kan sy en knap i, vi kan skifte en lynlås, det er ikke særlig sjovt, men vi kan. Vi kan lægge bukser op, vi kan klippe bukserne over til shorts, når de er blevet forkortet til de der børn, der vokser som bambus. Og få det, i det hele taget få det lavet om, få lavet langærmede trøjer om til t-shirts, få syet toppe ud af de kjoler, der ikke længere er fede, fordi de ikke længere er moderne, men stoffet er stadigvæk pænt. Og så vi kan reparere, vi kan upcycle, vi kan redesigne. Vi kan kombinere nogle ting og få tre skjorter til at blive til en kjole, fordi vi har den her evne til at sy og til at se, hvad noget fladt stof kan blive til, og se, at en ting kan blive til noget andet, hvis man lige, du ved, gør sådan og sådan og sådan. Så når vi har de her evner, så har vi også alle muligheder for at reparere og redesigne. Og vi kan hjælpe andre med at gøre det. Og jeg ved godt, at det der med, at nogen kommer og siger, åh, kan du sy? Kan du så ikke lige lægge mine 45 par bukser op, eller lige fikse mine gardiner? Det er ikke det fedeste, men vi kan. Og ellers så kan vi tilbyde at lære folk, jamen jeg vil gerne lære dig at sy en knap i dine bukser, så kan du selv gøre det de næste 45 gange, den falder af, eller så falder den knap ikke af, men med de næste 45 købeknapper, der falder af, eller i skjorten, eller hvad det kunne være. Altså, jeg vil gerne lære dig at reparere et hul. Nogle af jer kan formentlig brodere, reparere med pæn broderi og den slags ting, som folk jo vil være sindssygt glade for at lære, og så slipper I for, at de kommer og spørger hele tiden. Så hvis I kunne lave sådan nogle små workshops i virkeligheden rundt i jeres lokalsamfund, hvor I ligesom deler ud af jeres evner, og det ved jeg ikke, samler villavejen til, nu skal vi sy knapper i aften. Det vil være fantastisk, og så vil de her syevner, vi har, ikke bare komme os selv til gode, men også alle mulige andre. Yes. Og så skal vi, det der ligesom er hovedpointen, det er, at vi skal bruge vores tøj længere. For at vi gør det, skal det også være syet bedre, og det skal være syet til at holde til det, det skal bruges til. Og det er også det, vi kan, når vi kan sy, så kan vi vælge, og når vi syr selv, så kan vi få lov at være dem, der vælger syteknikker og størrelsen på sømrummet, så man kan sy ind og ud, hvis man har brug for det, ligesom man har gjort i skrædderiet i 100 år eller mere. Og simpelthen designe tøjet til, at det kan holde længe, og vælge syteknikker til, at det kan holde længere, at det kan holde til brug. Så det er de fordele, vi har, når vi syr selv i forhold til det her med den bæredygtige garderobe. Det giver et dilemma, og jeg kigger ned, fordi jeg har mine noter liggende her, jeg har mange ting, jeg gerne vil sige. Nu er jeg ved at være igennem. Det giver et dilemma, fordi det kræver viden, og det kræver syteknikker, og det kræver øvelse at blive så dygtig, at det tøj, man syr, faktisk bliver yndlingstøj. Og det er et dilemma, som flere af jer faktisk spørger til tit, når jeg begynder at snakke om det her bæredygtighed. Hvad så med prøvemodeller? Det føles ikke super bæredygtigt at sy fem stavmodeller, som man dybest set bare kaster ud og smider i skraldespanden. Men hvis det er de fem modeller, der skal til for, at du får en nederdel, der sidder fuldstændig perfekt, og som du så kan bruge de næste 5 år, så giver de der 3 meter stavt, eller hvad du har brugt, det giver mening i det store regnskab. Og ja, i starten, når man lærer noget nyt, så er der noget spild, og der er noget ressourceforbrug, som ville være fedt at undgå. Men hvis ikke man ligesom tog det, og hvis ikke man ligesom tog de der prøvemodeller, og alt det der klippeklister i mønsterpapir,
og gik igennem den fase, så vil man aldrig komme ud på den anden side, hvor man faktisk kan sy sit yndlingstøj, og hvor man laver et mønster, man klipper det, man syr det, det passer. Den fase kommer man ikke til, hvis ikke man går igennem den der prøvefase. Men det er et dilemma, og jeg kan sagtens se, at det føles ikke særlig bæredygtigt, når man står midt i de der ulidelige prøver, som bare ikke rigtig vil nogen vegne, og man synes bare, alt bliver kaos. Men kommer man igennem det, så begynder det ret hurtigt faktisk på den anden side at give mening, og så begynder man ret hurtigt at ture kaste sig over det lækre stof og det dyre, gode stof, som ikke er slidt efter 5 vaske, men som rent faktisk holder i flere år. Ja, så min konklusion er, at det er det værd at gå igennem den her fase med læring og med prøvemodeller. Og ja, det giver noget spild, men hvis man så til gengæld i prøvefasen kan bruge noget stof, som måske, det sker for nogle af os, har ligget i mange år, og man ikke rigtig synes er super lækkert længere, selvom man var vild med det, da man købte det, så får man det brugt. Det er jo købt, det ligger på hylden. Så får man det brugt til noget fornuftigt, nemlig en læringsproces for at komme igennem til at kunne sy noget bedre tøj i en bedre kvalitet, man får meget mere glæde af. Yes, så og så er det jo mange, der køber stof til prøvemodeller i genbrugsbutikker. Det er også en super god idé, så kommer både det er billigt, og at man får brugt noget, der allerede er produceret. Så det kan også være en løsning, hvis man sidder i det her dilemma og synes, at det er ikke særlig bæredygtigt, det jeg har gang i her. Så brug noget genbrugsstof til prøverne, sådan så det ikke er en ny produktion, man går ud og bruger til det. Eller brug noget af det, der er på lager. Jeg har for nylig haft nogle kjoler, som jeg var blevet træt af, men hvor jeg stadigvæk godt kunne lide stoffet. Som jeg simpelthen har klippet fra hinanden og i så store stykker, som jeg kunne, og brugt som nyt stof til nogle toppe, som jeg nu er super glad for at have boet i hele sommeren. Og på den måde kan vi også, når vi kan sy, altså genbruge vores stof og genbruge gamle projekter til nye projekter. Yes. Det var det, jeg vil sige lige nu i forhold til det her med bæredygtighed. Jeg synes, det er super vigtigt. Det er et fælles ansvar, og vi er ligesom et trin foran, når vi kan sy selv. Både i forhold til vores egen, sådan helt egoistiske egen garderobe, men også i forhold til at hjælpe omkring os med at både snakke om de her ting og tage fat i det og gøre det til et emne og en ting, vi snakker om, men også med at hjælpe helt konkret med at lære fra os i vores lokalområder. Yes, bogen er udkommet på Gyldendal, og kan købes rundt omkring i boghandler og på nettet. Og der ligger også links til den over fra bloggen. Der ligger nogle affiliate link, reklamelinks, sådan så hvis I køber bogen igennem de links, der ligger i blogindlægget, og jeg skal nok linke til bloggen, så får jeg en lille bitte smule penge for at sidde her og reklamere for den. Og jeg vil selvfølgelig aldrig nogensinde reklamere for noget, som jeg ikke mente var værd at bruge penge på. Det håber jeg, I ved. Men hvis I alligevel vil købe den, så vil jeg selvfølgelig blive super glad, hvis I gør det via de links, fordi så får vi en lille brøkdel af et par håndører. Yes, den er super god. Den er virkelig pengene værd. Køber du den ikke selv lige nu, så skriv den på ønskelisten. Og kender du nogen, der også vil have gavn af at læse den, så skriv den på deres ønskeliste også. Jeg kigger over i kommentarerne og ser, hvad I siger. Eva siger spændende. Dagny siger meget spændende. Hvor kan jeg bestille bogen? Ja, det kan du. I de fleste boghandlere har den. Og på nettet. Men hop over på Skabeløs-bloggen lige om lidt, når jeg har linket. Så kan du bestille den der. Det link, jeg har, det er til Saxo. Og køb den online på Saxo, det fungerer glimrende, synes jeg. Dory skriver, ja, det har jeg prøvet mange gange. Fra folk, jeg kender. Og så jeg får det meste intet for det. Men hvad med jer andre? Det må være for at se og reparere og sy om og sy knapper i og lægge bukser op. Men det er så det næste spørgsmål. Skal man så tage noget for det? Fordi det tager jo tid, og det er også ikke det sjoveste arbejde. Eller gør man det bare som en tjeneste? Yes. Og Mette skriver, jeg har med stor interesse hørt samtlige podcasts, der hører til bogen. Meget inspirerende. Jeg har på min to-do-liste, at jeg skal have gennemgået min garderobe, så jeg kan blive opmærksom på, hvad det egentlig er for noget tøj, jeg går i, stil og materialer, og dermed, hvad det giver mening at sy. Super fint pointe med det. Det giver nemlig helt vildt god mening at gå igennem garderoben og bruge de der stilråd, som også er, eller der er sådan nogle øvelser til, hvordan man finder ud af, hvad der er ens stil, og hvad der klæder en. Og det er jo baseret på, at man så køber det rigtige tøj, som man faktisk ser godt ud i, og har det godt i, ude i butikkerne. Men det er jo præcis de samme teknikker og ting, der er på spil, når vi syr, at vi skal sy noget tøj, der klæder os.
Og podcasten, som Mette hun skriver om, det er Johanne, som er den ene forfatter til bogen, har lavet en podcast, der hedder Bedre Mode, hvor, som de egentlig har brugt sådan lidt til research til bogen, eller i hvert fald til sådan at snakke nogle af tingene igennem med nogle eksperter på de forskellige områder. Så nogle af dem er Johanne og Else, der snakker om nogle af de emner, der bliver taget op i bogen, og nogle af dem har de andre eksperter med. Og snakker med dem omkring også nogle af de emner, der er i bogen. Så de er også, hvis ikke man er til at læse, så er podcasten altså også virkelig god, og man kan også sagtens både lytte til den og læse bogen. Ben, der skriver, min gamle mor ville elske disse gamle dyder. Godt input til denne brug og smid væk kultur. Ja, lige præcis. Og det er lige præcis den her brug og smid væk kultur, som vi skal væk fra. Og det ved vi jo godt alle sammen, men det kan være super svært at finde ud af, hvad gør man i praksis. Og i den her bog, der er der altså nogle helt konkrete bud på, hvad kan du helt lavpraktisk faktisk gøre for at skrotte den her brug og smid væk kultur. Yes. Og Helle skriver, jeg har i mange år stoppet tøj og strømpebukser. Gør det gerne for mine børn og svigerbørn. Det er selvværd, men undervejs har jeg, og så tror jeg, eller resten af din besked er blevet væk. Men super fedt, jamen lige præcis, stoppe strømmer, det var jo sådan noget, man gjorde tidligere. Det gør man jo ikke mere. Jeg hørte på et tidspunkt en bæredygtig modedame fortælle, at hun har venner, som ikke vasker strømmer, fordi det er billigere at købe nye. Det er jo i England. Der havde hun simpelthen venner, som holdt op med at vaske strømmer, fordi det er billigere bare at købe. Og så kan man tale om brug og smid væk. Det er jo helt, helt tosset. Yes. Nu blev min skærm sort igen. Men jeg satser på, at det er bare min skærm, fordi det plejer det at være. Så jeg kører videre her. Og så må vi se bagefter. Anne hun skriver, jeg plejer at genbruge stoffet i starterne til nye prøvemodeller. Så fedt, Anne. Og det kan man nemlig også, det kan man nemlig også gøre. Det kan man ikke altid gøre, men det kan man tit gøre. Og hvis I klipper med ekstra stort sømrum, også i jeres startmodeller, så kan I bruge den samme stavt til flere tilretningsomgange. Sådan så man ikke, når man retter noget til, er nødt til at starte helt forfra med 2 meter ny stavt, men simpelthen kan bruge det gamle. Spræt det fra hinanden, sy det med lange sting, så kan man rive det fra hinanden, det kan man sagtens i stavten. Og så klip de nye mønsterdele på de gamle stofstykker. Så sparer man også på de her startressourcer. Og så føles det ikke helt så ressourcespild at være igennem de her prøveprocesser, som det gør, hvis man starter forfra med ny start, hver gang man laver en lille retning eller ændring. Så bredt sømrum er helt klart også en del af det her med at sy lidt mere bæredygtigt. Yes. Godt. Der er ikke flere kommentarer, som jeg kan se lige nu. Jeg tror altså lige, fordi min skærm er gået sort, jeg tror altså lige, at prøve at tjekke på telefonen herinde. Om der er noget der. Så er der garanteret, når jeg kommer på igen. Tusind af jer, der siger, vi kan sagtens høre dig. Alt er godt. Jeg kigger lige. Kommer der noget her? Der kommer heller ikke noget her. Jo, der kommer noget her. Den opdaterer. Ah, fedt. Okay, nå, så er I med. Ej, og jeg kan også se, den er lejder. Godt, godt. Helle, resten af din besked her, der er forsvandt ligesom noget af det. Du skriver, du har fået gode råd fra damer, der har lært det som barn. Jeg har også været heldig at arve udstyr, der bruges til det. Til uldtøj kan man købe stoppegarn. Ja, og det er jo nemlig også en del af de her problemer. Det er, at nogle af de her teknikker og noget af den her kunde, som jo tidligere var noget, alle kunder, alle vidste. Altså, det er ikke mere vanskeligt, end at man har lært det til børn. Børn kan lære det her. Vi kan også godt. Men den viden og de teknikker er bare næsten gået tabt, fordi vi de sidste 20-30 år ikke har brugt dem. Og bare har lavet den her brug og smid væk. Og det skal vi simpelthen væk fra, så vi skal have nogle af de der gamle dyder og gamle teknikker tilbage igen. Noget af det, som vores mødre og bedstemødre gjorde som den mest naturlige ting i verden, det skal vi altså også til at have fat i igen. Yes, og man kan nemlig købe stoppegarn. Charlotte skriver, at jeg bruger nogle ret dyre strømpebukser, som er lavet af genanvendt polyester, når de går i strikker i fødderne, så klipper jeg dem af og sømmer dem op med cover stitch. Yes!
Skidesmart. Og så har man gamasser i stedet for strømpebukser. Det gør jeg faktisk også med mine. Jeg sømmer dem ikke op, men jeg klipper dem også over, og så bruger jeg dem sammen med strømper om vinteren, når jeg alligevel bare har fødderne nede i støvler. Og så køber jeg et par nye strømpebukser til foråret, når jeg gerne vil have mine fine sko på, og så bruger jeg de gamle, der er klippet over om vinteren. Perfekt. Yes. Og Kirsten, skal du have på? Jeg er med på det. Det er så godt. Fedt. Hvis ikke I har flere kommentarer, kom endelig med dem, hvis der er mere. Men ellers så var det det for mig for nu. Og så, nej, hvad skriver Tove nu? Men så lyttede, fik jeg skiftet en grim halskant på en bluse til en, jeg gider bruge. Yes, Tove, du har simpelthen vundet dagens live virtuelle krammer. Fantastisk. Sæt jer ned og lyt til noget klogt, for eksempel Johannes podcast, eller se nogle af de her live-videoer herinde i online-rummet, eller hvad hedder det, i Facebook-gruppen. Og brug den der lyttetid, sæt en lydbog på, man bliver både klog, og så får hænderne lov til at arbejde med nogle af de her reparationer eller oplægninger i hånden, eller hvad man ellers kunne finde på at sidde med. Og så får man faktisk ret hurtigt gjort noget nyttigt, mens man og gør noget, man også har lyst til at gøre, så føles det ikke helt irriterende at stoppe frem, hvis man har en god podcast at gøre det til. Fantastisk, Tove. Tusind tak for det. Det var det for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede med her. Jeg smider et link over til den anmeldelse, jeg lavede af Klæder dig bedre over på Skaberløs-bloggen i sidste uge. Og så må I endelig hoppe over og læse med og købe den via de links, der ligger der. Det er så godt. Yes, vi kommer til at snakke meget mere om det her bæredygtighed i fremtiden og for evigt. Så jeg håber, I er med på det, og I vil være med til at dele den der viden, vi nu kommer til at få med alle dem, der ikke syr selv. Det var det. Vi ses. Tusind tak, fordi I kiggede med her, og have en rigtig dejlig weekend alle sammen.